Hej, jeg hedder Bolette, og jeg er 17 år gammel, og jeg vil gerne fortælle om min blodprop og den efterfølgende sygdom, der kom efter det. Så jeg var begyndt på p-piller den 1. marts, på grund af, at jeg har sådan nogle stærke menstruationssmerter, hver gang jeg har menstruation. Og det havde bare taget rigtig meget på mit fravær, og fraværet det tæller jo en del, når man går i gymnasiet. Jeg går i 1. G. Og så tænkte jeg lige, okay, så skal jeg nok have p-piller. Da jeg begyndte at tage de her p-piller, så får jeg målt mit blodtryk, og jeg har fået taget blodprøve, og jeg får stillet alle mulige spørgsmål, om der er blodpropper i min familie. Og det er der bedsteforældre opad. Der har ikke været fra min mors eller fars side, så lægen siger, at jeg kan godt tage de her p-piller. Så på dag 15, der kan jeg så mærke noget irritation i mit ben om aftenen. Og jeg tænker ikke sådan lige yderligere over. Jeg tænker lidt, at det måske kunne være vokseværk, fordi det har jeg stadig en gang imellem. Så på p-pilledag 16, den 14. marts, der går mit ben stadig rigtig ondt. Og det plejer det jo ikke at gøre med vokseværk i så lang tid med mig. Det plejer at vare nogle timer, og så er det væk igen. Men her var det altså sådan lidt over 16 timer, tror jeg. Og jeg googler mig frem til, hvad det her kunne være. Og jeg har jo fået fortalt af min læge, at der er en risiko for, at man kan få en blodprop. Men jeg tænker også lidt, hvad er chancen? Men alt det, jeg kommer frem til på nettet, det er, at jeg simpelthen har en blodprop. Fordi jeg kan ikke ja til så mange af de ting, som jeg finder på internettet. Jeg finder jo, at mit ben det er lidt rødligt, det er lidt hævet, det er varmt. Det gør ondt, der er sådan en stor irritation. Jeg går hen til bussen med min veninde, og da vi står ved bussen, så ringer jeg simpelthen til min læge for at høre, om hvad jeg skal gøre. Og jeg får så lægesekretæren i røret, og hun siger, at jeg straks skal komme derind, fordi det kunne måske godt tyde på en blodprop. Så jeg kommer derind, og lægen han undersøger mit ben, og så synes han, det er ret hårdt, og der er rigtig mange af de her ting, som der kunne tyde på en blodprop. Så han sender mig så videre til Skejby Sygehus akut børneafdeling, fordi jeg er barn indtil jeg bliver 18. Og der finder de så en blodprop, imens de ultralydsscanner mit ben. Den gemmer sig lige under knæet på 1 centimeter. Og normalt så tænker jeg, at når man får at vide, at man har en blodprop, så bliver man sådan lidt chokeret. Man får det lidt underligt. Men ved mig, så havde jeg egentlig på fornemmelsen, at den var derinde, efter alle de symptomer, jeg havde læst om, og jeg havde været til lægen, der havde videresendt mig. Så jeg var egentlig ret rolig med det, men jeg vidste jo heller ikke sådan, hvor alvorlig en blodprop var dengang. Det kan jo føre helt til hjertet, og det kan være rigtig farligt, så det var ret godt, at vi opdagede det i tide. Og så 2 dage efter, der kommer jeg så i skole, og der begynder jeg bare at mærke en stor irritation i mit venstre ben. Og det føles rigtig ubehageligt. Det føles som om dengang jeg fik en blodprop i det højre ben. Da jeg får fri, henter min mor mig så, og jeg siger altså, at jeg har virkelig ondt i benet, og jeg tror, der er en til blodprop. Så kører vi hjem, og så ringer hospitalet tilfældigvis til os, og så spørger min mor så, om det er meningen, at jeg skal have de her smerter i begge ben nu. Så siger de nej, man må slet ikke gå på weekend med smerter. Så vi kommer ind på hospitalet, og vi sidder i et venteværelse, og jeg begynder at få det rigtig dårligt. Jeg skal lige have hentet min taske, og så bliver jeg svimmel, og jeg får kvalme, og det hele snor sådan lidt rundt, så jeg er nødt til at lægge mig på sådan en brikseng. Så jeg lægger mig, og lige så stille, så begynder mine ben at krampe. Og bagefter fører det sig ud til resten af kroppen. Og det er så smertefuldt. Det er sådan en brændende og en prikkende og stødende fornemmelse. Det er så ubehageligt. Jeg har aldrig opnået noget lignende. Og jeg føler lidt, det hele det også går ind her ved hjertet. Og så jeg bliver rigtig bange, og jeg begynder at trække vejret hurtigt, fordi jeg er så meget i chok over, hvad der sker. Jeg kan ikke helt forstå det. Og i mellemtiden har min mor så kaldt efter nogle sygeplejersker og læger,
Og det hele, det går ret hurtigt. Jeg kommer ind på en anden stue. Jeg bliver lagt i en seng, jeg får et drop i min arm. Jeg får taget blodprøver, jeg får taget alt muligt. Så stopper mit krampeanfald så en halv time efter det begyndte, og det kramper ikke mere, men der er stadig en rigtig, rigtig træls følelse i kroppen. Sådan en følelse af, at man er blevet slået over hele kroppen, og det bare gør ondt, og det brænder, det stikker også. Jeg kan heller ikke have, hvis der er nogen, der rører min krop. Jeg kan heller ikke selv røre min krop. Jeg kan ikke engang stryge mig eller røre sådan her ved fingrene, uden det gør ondt. Så kommer jeg så til røntgen, hvor jeg skal have taget billeder af min hjerne og mine hjerte og lunger. Og det er helt fint. Jeg fejler ingenting. Det hele er, som det skal være, og vi får svar fra blodprøverne, og det er også helt fint. Så om aftenen igen, så begynder der at komme et til krampeanfald, godt nok på et kvarter. Og de efterfølgende 5 dage, jeg er indlagt, der kommer der krampeanfald 2-3 gange om dagen, der var cirka en halv time. Sidste dag jeg er på hospitalet, der kommer der en læge ind for at snakke med mig og min mor. Og han tænker lidt, at det er det blodfortyndende medicin, jeg er på nu, som jeg ikke kan tåle. Derfor vil han godt have, at jeg prøver at skifte mærke, og så ser om det hjælper. Jeg får skiftet medicin, og vi kommer hjem, og så går der en uge, og så bliver jeg indlagt igen, fordi jeg stadig har de der krampeanfald, også 2-3 gange om dagen. Og det er rigtig hårdt. Men så bliver vi så sendt hjem igen. Det skal lige siges, hele den her tid, så har jeg været på orlov. Så går der yderligere en uge, og det er ikke blevet bedre. Jo, godt nok, så har jeg kun kramper. Kun kramper 1-2 gange om dagen. Men der var de så 1 time til 2. Så bliver jeg indlagt på hospitalet igen. Og det samme sker, som det altid har gjort. Jeg får rutinetjek, og alt er fint. Der er simpelthen ikke noget galt med mig. Så dagen efter, så kommer der så en læge igen og skal snakke med mig og min mor. Og han siger så, at jeg har en funktionel lidelse. Og det ved jeg jo slet ikke, hvad er, fordi jeg har aldrig hørt om det nogensinde. Han forklarer så, at det er kroppen og hjernen, der er for overbelastet, og at de simpelthen ikke vil arbejde sammen. Og sådan en funktionel lidelse, den kommer ofte, når at der for eksempel er en anden sygdom, eller man havde været ude for et trafikuheld, eller fået en infektion. Og jeg har jo fået en sygdom, men før jeg kan få den her funktionelle lidelse, så er der noget, der har udløst det. Og det kan blive udløst, hvis man for eksempel er blevet voldtaget, haft en dårlig barndom, er blevet mobbet. Og jeg er ikke nogen af delene. Jeg er blevet holdt udenfor i de mindre klasser. Men ellers så er der ikke noget, som jeg kan ikke ja til. Og da han ligesom fortæller om den her sygdom, at han sætter ord på, hvad det egentlig er, jeg fejler, så falder det hele bare på plads, og det er så dejligt endelig at få en afklaring, altså hvad er det, man fejler, fordi man har gået i 3 uger og tænkt sådan, hvad kan det være, jeg fejler? Hvis det bare var en blodprop, så ville det jo være over for længst til den tid, så vil jeg ikke rigtig kunne mærke, det kan godt være, at mit ben kunne være lidt ømt og sådan noget, men det vil ikke kunne være i hele kroppen, som det var med den her sygdom. Og den her sygdom, den kan simpelthen være så påvirkende, at man ikke kan tage i skole, eller gå på arbejde, eller være social. Den her sygdom ved mig, det har den i hvert fald påvirket mit sociale liv og mit skoleliv, og den har påvirket alt. Og jeg har heller ikke sådan rigtig kunne komme i skole ordentligt, fordi jeg simpelthen har haft så store smerter, og jeg kunne simpelthen ikke tage bussen, fordi at der får jeg krampeanfald nogle gange, og jeg får det også i bilen. Det gør bare rigtig, rigtig ondt. Det gør stadig rigtig, rigtig, rigtig ondt i dag. Jeg kan ikke sådan røre ved mig selv sådan her, uden det gør ondt, fordi min krop simpelthen bare gør så ondt. Det hele gør ondt. Det gør ondt, når jeg sidder, når jeg ligger, når jeg står op, når jeg er sammen med folk. Nu er jeg endelig kunne begynde at være sammen med mine venner, også selvom det ikke er så lang tid, så kan jeg stadig. Og jeg synes ikke, der skal fremskridt fra dag til dag, men der skal fremskridt fra uge til uge. Hvis jeg ser på den gang, jeg lige fik sygdommen, så kunne jeg intet. Det kunne jeg ikke. Jeg kunne ligge ned i en seng, og så vente på det næste krampeanfald.
Jeg kunne ikke rigtig gå, jeg kunne ikke gå normalt, jeg gik sådan, som om man er skidt i bukserne, hvis man kan sige det sådan. Jeg kunne ikke rigtig gå. Og nu kan jeg endelig gå normalt, nogle gange. Og det påvirker bare hele ens sociale liv, og ens fremtid, fordi man går med den her uvished, hvornår bliver jeg rask? Der kan gå dage, og der kan gå uger, der kan gå måneder, der kan gå et helt år, før man bliver rask. Og man skal bare have tålmodighed for, hvornår man bliver rask, fordi det kan bare ske sådan der, og så er man rask, ellers så går der lang tid. Og det er bare lige noget, som jeg lidt skal leve med for tiden. Og det er pisse træls, når man er 17 år, og man går i første G, og man godt vil ud og være ung, og være sammen med sine venner, og gøre alt muligt, men det kan jeg bare ikke lige nu, fordi det vil min krop ikke, og jeg er så træt i kroppen, og jeg er så træt hele tiden. Jeg er nødt til at få 10 timer søvn, og sove nogle gange om dagen, for ellers så kan jeg ikke fungere som menneske. Og det synes jeg er helt underligt, at man ligesom skal lave sådan en stor omvæltning i ens hverdag, at man er nødt til at tage hensyn til sig selv så meget. Selvfølgelig skulle jeg også gøre det før, men nu skal jeg virkelig bare lytte til min krop. Fordi når min krop er træt, så er den træt, og så skal den have ro, og så må jeg ikke hårbelasten. For ellers så får jeg bare bagslag flere dage efter. Og det vil sige, at så kan jeg for eksempel ikke rigtig gå ordentligt, men lige nu føler jeg ikke rigtig, at jeg kan leve et fuldendt liv, før jeg bliver rask, fordi der er så mange ting, som jeg ikke kan, men jeg gerne vil. Og det synes jeg er rigtig, rigtig hårdt. Nogle gange har man også bare brug for et ordentligt kram, men det kan jeg ikke, fordi jeg kan stadig ikke det med, hvor folk rører mig, og jeg rører folk. Det gør ondt, når jeg krammer folk, også selvom jeg bare vil holde fast i folk og kramme dem, fordi man som menneske har brug for nærkontakt. Det er smerte at kramme folk. Det gør så ondt, men jeg bider det i mig. Og jeg har også bare søgt på internettet og læst bøger og brochurer og alt muligt for at blive klog på den her sygdom, fordi den er så forskellig fra person til person. Der er ikke nogen sager, der er ens. Det kan være, at man har nogle af de samme symptomer, men derfor er de stadig ikke ens, fordi at ens smerte er så forskellige, at de kan sidde forskellige steder. Jeg kan egentlig godt sætte mig ind i, hvis folk de tvivler på, hvad syg jeg er, fordi jeg ser jo ikke syg ud. Jeg ser sund og rask ud, som jeg altid har gjort, og jeg ligner mig selv, og man kan jo slet ikke se, at jeg har ondt, eller jeg er i smerte, fordi at jeg ligesom gerne vil lukke min glæde ud til folk, eller til mine medmennesker. Jeg vil gerne stadig være den smilende glade pige, selvom jeg har smerte, men jeg er også bare nødt til at holde hovedet oppe, fordi ellers så vil jeg bare falde ned i et sort hul, som jeg ikke kommer op af igen. Og det synes jeg vil være endnu hårdere, end det allerede er nu. Så jeg er simpelthen nødt til bare at være glad og tænke på positive ting, og tænke på, at det her det nok skal gå over. Måske ikke lige nu, men forhåbentlig snart. Det går over på et tidspunkt. Og jeg får nemlig den rette hjælp, fordi jeg får psykologhjælp, og jeg får fysioterapeuthjælp, genoptræning. Og det skal man nemlig have, når man har den her funktionelle lidelse, fordi man skal finde frem til det traume, der skyldes den her sygdom, og man skal bare snakke med en psykolog om, hvordan man har det, fordi det er så vigtigt, det er så vigtigt at komme ud med, hvordan man har det. Og så går jeg til fysioterapeut, fordi jeg skal træne hele min krop op igen. Jeg lå ned den første måned i min seng, fordi at jeg ikke kunne lave noget rigtigt. Og nu er jeg så begyndt til fysioterapeut. Det er rigtig, rigtig, rigtig hårdt at skulle have hele ens krop i gang igen. Okay, nu er den her video også fået lidt lang, men jeg håber, at den her video er med til at hjælpe til at få forståelse af den her sygdom, og måske kan hjælpe andre i samme situation.